Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag spiller vi Pet Simulator X. Og min storebror kan blive venner med jer, hvis I skriver J453. Så nogle gange bliver han lidt sur, fordi der er nogen, han ikke kender, som der bliver venner med ham. Hvad siger du det? Fordi det bliver det jo. Ej, der er meget lidt shit. I dag smider vi min bedste pet ind i Dark Matter-maskinen. I Dark Matter-maskinen er den her maskine, hvor at mænd kan der på den, og så bang, og så dang. Og nu har vi smidt det ind. Det betyder, at vi ikke har mit bedste pet mere, og det er lidt ærgerligt. Ikke? Men det er også det. Ja, men fint. Til det. Og vi klipper lige sådan, som vi lige er klar til det. Vi klipper, og imens samler jeg lidt coins, og I kan ikke få en timelapse eller noget som helst. Det gør vi bare. Hej. Godt. Okay, lige se mig grind i 2 sekunder her. Så jeg grinder den her kist. Lige nu er det fint. Jeg håber på, at I godt kan lide videoen, og I skal huske at subscribe. I skal huske at subscribe rigtig meget. Da vi får 5 abonnenter, så kommer der en ny video på vores kanal. Så kommer der en Minecraft-serie. Hardcore Minecraft-serie. Hvor jeg tager mig rigtig umage. Jeg plejer altid at gøre mig så umage. Godt hej. Om 5 subscriber kommer en ny serie. Først gør vi 10 dage, så kommer 20 dage, og så kommer 30 dage, og så kommer videre. Det er jo, og man skal ind her lige, og der er videoen. Ja, okay. Vi klipper lige. Ses. Godt. Jeg har lige stået og grindet en lille smule, og nu skal jeg over købe rigtig mange pets. Godt. I sidste videoen i sidste videoen gør jeg en ting, det er at give et gratis pet væk. Du lægger så videoen. Godt. Hvad siger du så? En anden video. Den anden video, jeg laver. Den næste video. Ja, den næste video. Ja, det er så til slutningen af videoen, der så giver jeg mit mit Dark Matter af slottet ud.